Sydhavnen i Aarhus, det er jo faktisk et erhvervsområde. Det blev anlagt som en udvidelse af kystlinjen, fordi man gerne ville have havnerelaterede industrier. Jeg synes, at kommunens planer for Sydhavnskvarteret er rigtig gode. Altså virkelig, virkelig fint. Der er jo lavet den her udviklingsplan for området, som man kun kan klappe i hænderne over. Der er en opmærksomhed på kulturmiljøet, at det er et kulturmiljø, og der er en opmærksomhed på de mennesker, der er dernede. Der står ting i udviklingsplanen, som man skal bevare skævheden dernede, at med mangfoldighed og kulturproduktion og så videre skal bevares i området. Og nok så vigtigt, synes jeg også, det er, at man vil også gerne have områder for socialt udsatte, at det bevares dernede, ikke? Så man får sådan en blandet befolkningssammensætning. Det synes jeg er meget, meget fint. Det, som man kunne være bekymret for dernede i Sydhavnen, det er jo, at der sker en glidning, sådan at de smukke intentioner, de ikke holder, når realiteterne kommer. Og det kan man blandt andet se i den nordlige del, altså det område, som ligger nord for Jægergårdsgade, hvor bebyggelsesprocenten ser ud til at blive væsentligt højere, og jeg mener virkelig væsentligt højere, end det oprindeligt var planlagt. Oprindeligt talte man om en bebyggelsesprocent på 110, og nu er man op på over 250, så vidt jeg er orienteret. Og derfor så sker der altså en glidning. Og det er ikke fordi, at det ikke kan være godt med en tæt bebyggelsesprocent nogle steder, det kan det sagtens. Men det, man skal finde ud af, det er jo, om det passer ind lige præcis i det her kulturmiljø. Om man ligesom har forstået området, og om det her, man skal fortætte byen så intensivt. Det er en diskussion, som går igen, og den kan man i virkeligheden løfte op på landsplanlægningen også. Altså skal alle ligge centralt i Aarhus, eller kunne man lægge det lidt ude på nogle udviklingsområder, der er lidt ude af byen? Eller skal man se i et endnu større perspektiv og måske fortætte uden for kommunen, i en nabokommune, ikke? Men der er planlægningen i Danmark er i øjeblikket sådan, at man ser meget på planlægningen inden for kommunen. Så er der jo området syd for Jægergårdsgade. Det her, som er udpeget som kulturmiljø. Og det er her, at det bliver rigtig interessant at se, om byudviklingen bliver lige så tæt som i området nord for Jægergårdsgade. Det tror jeg ikke, det gør, men jeg vil løfte en pegefinger og sige, pas nu på. Fordi vi har jo eksempler i Aarhus, altså Ceresbyen for eksempel, hvor man fik udviklet byen, men det gjorde man uden at tage hensyn til kulturmiljøet overhovedet. Altså hvis man tager ned i Ceresbyen i dag, så er der ikke noget tilbage af det oprindelige kulturmiljø der. Så man kan sige, at jeg håber, at politikerne kigger på den case, og så lærer af den, og så siger, at det her det må ikke gentage sig i den sydlige del af Sydhavnen. Vi skal lære det, vi har arbejdet med i Aarhus tidligere, og prøve at løfte ind på et højere og bedre niveau. Ikke? Og det, der er vigtigt i den sammenhæng, det er også at en forståelse for, at der ikke er nogen konflikt mellem bevaring og udvikling. Det, tværtimod er det en symbiose. Det, som jeg synes, man skal råde kommunen til, det er, at man skal tænke langsigtet. Og der er det jo sådan, at investorerne har en rimelig ret til at tænke rimelig kortsigtet, fordi de skal have deres investering igen. Men det er politikerne, som så skal tage det langsigtede ansvar for byen. For det, som politikerne beslutter nu, og det, de får forhandlet sig igennem med over for investorerne, det er noget, som har konsekvenser for livskvaliteten. Og byens udvikling i de næste mange, mange årtier og 100 år, ikke?